Hej med jer. Lad os komme i gang med at kigge lidt på de uh, sammensatte navnord og sammensatte ord i det hele taget. Der kommer fem afdelinger her. Lyt godt efter, så skulle I være klar til at lave øvelserne i stavevejen i morgen, når vi går i gang, N når timen starter. Vi skal kigge lidt på bindebogstav, på tryk, på betydningen, på forstærkere og på, hvordan man bruger bindestreg. Fem stykker. Uh, det skal vi prøve at finde ud af i uh, det her lille PowerPoint-show. For det første, så er det sådan at vi engang gang bruger binde bogstaver. Altså, hvis vi har to selvstændige navnord, laks og filet, og gerne vil have sat dem sammen, ja, så kan vi jo gøre sådan her. Vi kan sige, at vi skal have en laksefilet. Men for at kunne sige det, så bruger vi altså et lille binde og i det her tilfælde er det et E. Hernede har vi to selvstændige navnord igen, sport og folk, og skal vi have sat dem sammen, og tale om sportsfolk, ja, så sker der det at, vi smider et lille S ind, som man kan se her. Ja. Og så har vi sagt sportsfolk i stedet for. Sådan kan man altså have brug for et bindebogstav. Det kan være et E, det kan være et S. Nogle gange skal man være opmærksom på, at der kan være et S i forvejen, og nogle gange er der konsonant for og sådan nogle ting. Men det kommer I til at lave øvelser med i stavevejen. Så det finder I nok ud af. Husk det lille bindebogstav. Igen kan det hjælpe en, som vi kiggede på før. Det her med at kigge på ordets dele på morfemerne. Kig på laks, det kan vi stave til. Kig på filet, det kan vi stave til. Og så kan vi tage det bid forbi og sige laks-filet med bindebogstavet ind midt i. Man kan også få hjælp til at finde ud af, hvad der skal være i et eller to år, ved at se på, hvor der er tryk på stavelserne. Og reglen siger, at hvis der er mest tryk på den første del, så er det et sammensat navnord. Hvis man lytter efter, så kan man godt høre, at der er mere tryk på filmstjerne end på filmstjerne. Altså, vi lægger tryk på første del. Så det er et ord. Filmstjerne. Borben. Der er tryk på første del. Vi siger jo ikke borben. Altså lægge tryk på sidste del. Det lyder forkert. Så er der tryk på første del, så er det altså fordi, at det er et ord. Filmstjerne. Borben. Tryk på første del. Sammensat. Navnord. Man skal også have være ops på, at nogle gange så kan et ord optræde som et ord. Men det kan også godt optræde som to ord og stadigvæk give mening. Men det har forskellig betydning. Det her er et fint eksempel. USA har stor magt over verden. Og det er jo fint nok. Det handler om, at vi har et tillægsord, og så har vi ordet magt. Men man kan også godt uh, sige, at USA er en stormagt. Igen, læg mærke til, at nu kom trykket på første del af stavelsen. En stormagt. Og hvor vi i den øverste sætning har lige meget tryk. USA har stor magt over verden. Så begge dele findes, men man skal lægge mærke til betydningen vil man sige, at det er en stor magt, eller vil man sige, at det er en stor magt? Der er forskel på betydningen. Læg mærke til det. Så findes der også, at man kan forstærke noget ved sådan at sætte et eller andet foran, f.eks. For super eller smadre eller alder, og det skal altid skrives i et ord. Så man er altså super stærk, man er smadret sød, man er gift med den aller dejligste kvinde i hele verden. Det er nemlig min kone. Så på den måde så er altså de der forstærkere, og der findes flere andre, God, for eksempel, eller skide smart. Det skrives altså i et ord. men husk på, at det er sådan lidt talesprog, og måske knap så meget skriftsprog. Men i et ord i hvert fald. Så kan man skal bruge bindestreg, når vi binder sammensatte ord sammen. Det gør vi ved forkortelser. Det er de tre øverste eksempler. TV-avisen, BH-strop, PC-virus. Det er vi nødt til, fordi hvis ikke vi har bindestregen, så kan vi godt næsten komme i tvivl om, det skal læses som ja, for eksempel PCVIRUS, det er næsten ikke til at sige, så vi skal være opmærksom på, at ved forkortelsen, der fremhæver vi forkortelsen ved at sætte bindestregen ind, bh-pcvirus. Vi bruger det også til tal. 34 år i 1800-tallet, altså tallet, der bliver bundet sammen med noget bagefter, der bruger vi en bindestreg. Og så bruger vi det, hvis ord har en fælles orddel, i stedet for at sige søndag og helligdag, ja, så kan vi jo godt se, at dage, det går igen. Ja, der kan vi erstatte det, der går igen med en bindestreg. Så vi kan sige søn, bindestreg og helligdag. Eller i stedet for at sige miljøproblemer og forureningsproblemer, ja, så kan vi sige miljø og forureningsproblemer, og vi markerer det ved at sætte en bindestreg, det vil sige, at vi har erstattet problemer i første afdeling ved hjælp af en bindestreg. Læg i øvrigt også mærke til, at vi jo her har lige et lille sammenbindende S på forurening og problemer. Det var det, vi havde i den første regel. Og nu er mine fem minutter ved at, gå, ved at være gået. Jeg havde jo lovet jer, at instruktionsvideoer er omkring de 5 minutter. Så nu skal vi gerne have lidt styr på, hvordan I laver sammensatte navnord. Er du i tvivl, så kig lige det her en gang til og få lært reglerne. Og så starter vi på øvelserne i morgen i Stavvejen. Vi ses!